Da jeg var 20 år, der er ret mange unge mennesker. Jeg er vel ikke den ældste i aften, men det er lige før jeg er det. Men da jeg var 20 år, så blev jeg egentlig headhunted til kirken her. Jeg voksede op her, jeg var på skole i Maja. En dag så ringede præsten til mig, og så siger han, kunne du tænke dig at blive gadepræst her i Aalborg? Og jeg sagde ja, det kunne jeg. Så når jeg var færdig på højskolen, så tog jeg her til Aalborg, var med i et team. Jeg tror, vi var en 6-7 stykker. Vi var ikke ansat i studenterstilling, men vi blev lovet kost og logi. Og så skulle vi ellers sørge for alt andet. Og så skulle vi faktisk have en hel arbejdsdag. Og den arbejdsdag, den bestod i, at vi gik på gaden og bare talte med mennesker. Det var i hippietiden. Det var flower power. Det var en meget, meget, meget speciel tid i 70'erne. Og jeg var en af dem, som elskede at stå nede i Algade, lige uden for Salling. Der havde vi havde egentlig sådan en bogborg, og så stod vi og delte nogle flyers ud, nogle traktater, som vi kaldte det. Og der var en af dem, som hed, livet det er skønt, og det er evigt. Og ved I hvad? Jeg har delt tusindvis ud af dem her. Ikke nok med, at vi delte dem ud, vi trykkede dem os selv. Vi havde faktisk et trykkeri helt ind i det inderste rum hernede i kælderen, hvor at vi havde investeret i sådan en trykkemaskine, og så stod den hele tiden og kørte alle de her små budskaber, som vi delte ud til mennesker i Aalborg. Og når jeg gik på gaden og standsede mennesker, og gav dem sådan en, livet, det er skønt, så var reaktionen stor. Og den var meget, meget, meget forskellig. Der var mange, som kom og sagde, ja, der var, jeg husker en sød pige, der gav mig et stort kys på kinden, og så sagde hun, ja, det er skønt, jeg har lige fundet en kæreste. Og der var en anden, der kom og sagde, ja, jeg kommer lige op fra lægen eller fra sygehuset, og jeg er gravid. Der var nogen, der sagde, vi har købt et hus. Og nogle af alle de her glædelige begivenheder i menneskers liv, det kan de udtrykke for, men mindst lige så mange, om ikke endnu flere, de kiggede på mig, og så siger, du er ikke rigtig klog. Vi kan ikke se noget som helst skønt i livet. Det mødte jeg faktisk mange af. Det var mennesker i alle aldersgrupper. Det var ikke kun de ældre, men det var også mange unge mennesker, som havde mistet gnisten, som absolut ikke syntes, at der var noget i livet, som var godt. Jeg husker, jeg stod en foran en dame engang, og hun sagde til mig, ved du hvad, jeg lige mistede min mand for 2 dage siden. Hvad skønt er der i livet? Der var en anden, der en mand, som når jeg gav ham den her, så begyndte han at græde, og så fortalte han, at han egentlig havde haft et stort firma i Aalborg, men han kom lige ud fra dommerkontoret, eller hvad det er, og alt blev erklæret konkurs, han sagde, jeg har mistet alt. Hvordan kan du sige, at livet, det er skønt? Men det kan have egentlig en anledning til at snakke med rigtig mange mennesker. Mennesker i forskellige livssituationer. Mennesker, som havde det svært, og mennesker, som havde det godt. Og jeg har egentlig lyst til at spørge dig, hvordan ser du på livet? Hvordan er dit liv? Er det skønt? Er det en provokation? Eller oplever du virkelig, at der er et indhold i dit liv? Der er noget, som du elsker. Når du står op om morgenen, så, åh, livet, det er der bare med stort L. Eller hvordan har du det? Vi skal prøve at læse et afsnit fra Johannes Evangeliet, det 16. kapitel, 14. kapitel. Og det er sådan en samtale, Jesus han har med sine disciple. Det minder mig lidt om sådan en tirsdag formiddag, hvor vi som præsteteam, vi er samlet herovre i konferencerummet, og hvor vi sidder rundt omkring Dan, og bare høster af al den visdom, erfaring og alt det, som han deler med os, sådan en tirsdag formiddag her. Og så siger han lidt, og så er der nogen, der har nogle spørgsmål, og siger, åh, er det nu sådan? Det forstår vi ikke helt. Det er egentlig sådan en samtale, Jesus har med sine disciple. Jeg elsker de kapitler her i Johannes Evangeliet, fordi Jesus tager egentlig også afsked med hans disciple her. Han fortæller dem noget af det, der lå ham øverst på hjertet. Og her siger han så, at Jesus fortsatte sin tale til disciplerne. I skal ikke være bange eller urolige. I tror på Gud. Tro også på mig. I mit fars hus er der masser af boliger. Hvis ikke, ville jeg have sagt det til jer. For jeg er på vej hen for at gøre alt klar til, at I kommer. Når alt er parat, kommer jeg tilbage for at hente jer, så I altid kan være sammen med mig der,
hvor jeg er. Og I kender vejen, der fører til det sted, hvor jeg skal hen. Så fortsætter vi lige. Nej, herre, indvendte Thomas, vi ved hverken, hvor det går hen, eller hvordan vi skal finde vej derhen. Jesus han svarede, jeg er vejen og sandheden og livet. Ingen kan komme til faderen uden gennem mig. Havde I forstået, hvem jeg er, ville I også have forstået, hvem min far er. Men I skal snart forstå, hvem han er. Og I har set ham. Herre, vis os faderen, bad Philip. Det er alt, hvad vi ønsker. Tro mig, når jeg siger, at jeg er et med faderen, og faderen er et med mig. Men vil I ikke tro det, så tro på grund af de under, I har set mig gøre. Det siger jeg jer. De, der tror på mig, skal gøre de samme under, som jeg har gjort. Ja, de skal gøre endnu mere, for jeg er på vej til faderen. Hør godt efter. Det er lige sådan en typisk sætning fra den også. Hør godt efter. Hvad I end beder om i mit navn, det vil jeg gøre. På den måde vil faderen blive æret igennem sønnen. Det var et langt afsnit. Og jeg skal ikke gå ind i en hel masse af de her ting. Jeg vil bare gerne have, at vi havde det i et sammenhæng. Men det, som Jesus han siger her, det er, jeg er vejen. Jeg er sandheden. Og jeg er livet. Og det er egentlig det enkle spørgsmål, jeg har til dig i aften. Det er Jesus livet for dig? Oplever du, at han er den, der tilfører dig en ny energi, noget nyt hele tiden, hver dag, i alle situationer? Eller har du ligesom afskåret dig og egentlig prøver at få det bedste ud af tilværelsen? Mange gange så er det et valg. Det er ikke os, der gør det. Men hvis vi vælger Jesus til, så har han lovet, at han er livet. Han er den, der vil være med os. Lige nøjagtigt i det, som vi gennemlever. Han er den, der siger, jeg vil ikke efterlade jer alene. Han siger, at vi skal kaste alt det, der tynger alle bekymringer på ham. Det kan vi gøre, fordi han har omsorg for os. Han er egentlig den, der ønsker at give dit liv mening og vil gøre livet skønt. Vi kan også være så optaget af alt det negative, som vi egentlig oplever. Jeg tror ikke, der er nogen mennesker, der ikke oplever det. Vi vil alle sammen på et eller andet tidspunkt opleve noget, som er svært. Noget, som vi ikke forstår. Noget, vi ikke rigtig kan kigge ud over. Og se ud over og tænke, hvordan kommer vi på den anden side? Men det, Jesus han egentlig taler os om i det afsnit her, det er, at når vi er i ham, når vi er med ham, jamen så er han den, der vil tage hånd om os. Han er den, der vil være der for os. Han er den, der ønsker at klare det mørke op, som nogle gange kan være omkring os. Hvorfor? Fordi han er livet. Jeg stod en gang og talte en søndag aften nede i Pinsekirken i Vejle. Og det var en meget, meget, meget speciel aften. Der sad en kvinde oppe på balkonen. Fuldstændig mørk. Solbriller. Og jeg tror, hun sad med en hue, og jeg tænkte, hvem er hun? Og det var som om, at når jeg stod og talte, så blev jeg mere og mere optaget af den kvinde, der sad der. Og jeg tænkte, hvem er hun? Og jeg husker på et tidspunkt, mens jeg stod og talte, så havde jeg faktisk sådan en lille hilsen til hende. Og jeg tænkte, hvad er det, du står og siger til hende? Fordi det var faktisk lidt personligt. Jeg pegede hende ikke ud, men jeg kiggede nok på hende, og jeg vidste, det var til hende. Og jeg tænkte efter gudstjenesten, jeg skulle ud og have fat i hende. Og jeg løb ud. Hun er væk. Der er nogle gange, vi løber efter mennesker, sådan efter gudstjenesten her, fordi vi vil egentlig så gerne lige sige, ha' nu en god dag. Hvordan er livet for dig? Hun var der bare ikke. Men næste morgen, jeg tror klokken den var 7 eller 7:30, så var der en, der ringede til mig. Og så siger hun til mig, jeg sad til gudstjeneste i går, og jeg har brug for at snakke med dig. Jeg sagde, det er fint, jeg skal finde min kalender, så kan vi lave en aftale. Nej, det er ikke, når du har tid, det er nu. Og jeg sagde, det er mandag, det er min fridag, det er nu, sagde hun. Og jeg tænkte, hvem er det her? Jeg vidste jo ikke, det var hende. Og hun siger, jeg står nede uden for kirken lige nu.
Jeg håber, du kan komme så hurtigt som muligt, for jeg har brug for at snakke med dig. Og så når jeg kom afsted og kom ned, jeg boede ikke så langt fra kirken, så stod hun der, stadigvæk med solbriller. Og vi satte os ind på kontoret, og så begyndte den her kvinde at lukke op. Så hev hun et brev op i lommen, og så fortalte hun, at den søndag aften, der havde hun egentlig valgt at tage sit eget liv. Og i Vejle på det tidspunkt, der gjorde man det ved at springe ud fra broen. Man kørte ud på broen, satte bilen, og så hoppede man ud. Og det var den sikre død, fordi der var så langt ned, at det kunne du ikke overleve. Det var der mange mennesker, der gjorde i den periode. Hun viste mig et brev, hun havde skrevet til sin familie. Og så siger hun, jeg gav det en ekstra chance. Og så tænkte jeg, nu tager jeg ind til Pinsekirken. Hun havde været der før. Hun fortæller mig, at jeg er præst. Hun var folkekirkepræst i en by, der lå lidt uden for Vejle. Og så begyndte den her kvinde ellers at rulle op fra hendes liv. Og jeg tænkte, her venner, jeg skal finde en psykolog. Dengang, så kendte jeg faktisk, jeg kendte en psykolog i Vejle, og hende ønskede jeg ikke lige at henvise til. Men jeg kendte ikke rigtig nogen. Og jeg tænkte bare, jamen, hvad gør jeg ind i den situation her? Og jeg fortalte den her kvinde, at okay, dit liv, det har ikke været godt. Nej, hun, du har slet ikke hørt det hele endnu. Og så tilbød jeg hende egentlig, jamen, kan vi mødes igen i morgen? Klokken 10. Og det gjorde vi. Og hun fortalte, og vi bad. Og jeg prøvede at give hende nogle gode råd. Det var hun rullede en ting op fra sit liv, og jeg tænkte, hvordan i verden takler jeg det her? Og jeg skal gøre det kort, lige bare sige, jeg tror i 2 år, så mødtes jeg med den her kvinde. En gang om ugen, eller i hvert fald hver 14. dag, hvor hun egentlig bare kom ind og fortalte om livet, og det var et forfærdeligt liv. Hun levede i et ægteskab. Hun var egentlig præst. Hun stod og forkyndte evangeliet hver eneste søndag. Hun havde været misbrugt som barn. Hun havde, og hele vejen igennem hendes liv, et stort mas. Det jeg bare fandt ud af, det var ved ganske enkelt at sidde og lytte. Læse Guds ord. Holde sig til løfterne. Hele tiden være med til at tale positivt ind i det, som hun syntes, det hele var bare negativt. Så fandt jeg ud af, at glimte de øjnene, det kom tilbage. Det var der. Men kære venner, det var et hårdt arbejde. Jeg husker, min kone på et tidspunkt sagde, Karsten, orker du? Orker du? Og jeg tænkte, jeg vil se det menneske her på ret køl igen. Og hver gang jeg tænkte, nu at vi er kommet over det, så fortalte hun, der var også lige et sidespring. Der var også lige... Jeg læste Guds ord. Jeg læste bare Guds ord, for jeg havde egentlig ikke så mange ting, jeg ellers kunne gøre. Men jeg fandt bare ud af, at når hun lukkede op for Jesus, så kom livet ind. Hun oplevede pludselig, der er en vej ud af det her. Jesus, han er vejen. Når sandheden igen kom ind i hendes liv. En kvinde, som havde levet i et bedrag. Hun havde stået for kønt noget, som egentlig ikke rigtig betød noget. Det var et arbejde. Så fandt jeg pludselig ud af, kære venner, livet, det begyndte at blomstre. Og jeg husker, efter en periode, så var hun en af dem, der kunne sige, hvad var det, der stod her før? Livet, det er skønt. Jeg mødte hendes mand. Jeg husker deres sølvbryllup. Jeg husker, da hun fyldte 50 år. Jeg husker, jeg tror, det var nogle konfirmationer i familien eller noget. Alle de der familiesamlinger, der var Rie og jeg inviteret med. Og hun havde en stor familie, som jeg tror, det var en 6-7-8, som var folkekirkepræster, sådan tæt på i familien. Og jeg glemmer aldrig de her sølvbryllup, hvor hun på et tidspunkt præsenterer mig og Rie, og så siger hun, den mand her, han hjalp mig, hvor jeg var allerlængst ned. Præsenterede mig som præsten fra Pinsekirken. Jeg kan godt sige det, på det tidspunkt, de her folkekirkepræster, de kiggede ned, fordi jeg var absolut ikke en, de ønskede fællesskab med. Men alligevel, så kom de en efter en på de her fester, og så siger de, er du klar over, der er sket noget med Elle? Der er sket noget med hende. Der var en menighedsrådsformand, der var nogen fra kirken, der kom og sagde, ved du hvad, hun er begyndt at prædike på en helt ny måde. Hun er med til at give os noget føde. Det jeg fik lov til at opleve, det var, at livet lige så stille vendte tilbage. Ved du hvad? Når Jesus, når vi lukker ham ind, når vi lever sammen med ham, så har han noget at give os.
Jeg kunne godt tænke mig lige at tage det næste et skriftvers mere her, hvor der står. Nej, vi går lige hen til næste. Hvor Jesus han siger sådan her. Hvis du vidste, hvad Gud kan give dig, og hvis du forstod, hvem jeg er, så var det dig, der ville bede mig om noget at drikke. Og så ville jeg give dig levende vand. Jesus han er kommet ud til en brønd, hvor han samtaler med en kvinde, som er ude for at hente, vand. Og disciplerne de var gået ind for at få fat i noget mad. Og der begynder Jesus at tale med den her kvinde. Og han beder om at få noget vand. Og hun kunne slet ikke forstå, hvordan at han, som var jøde, kunne bede hende som samaritaner om vand. Og så er der Jesus, han siger, hvis du vidste, hvad Gud han kan give dig, så vil du bede mig. Jeg skal prøve at gå videre til næste her igen. Der står der, men drikker man af det vand, jeg giver, så vil man aldrig mere tørste. Det vand, jeg giver, det bliver som en kilde, der vælger frem til evigt liv. Er det ikke fantastisk? En kilde, der vælger frem. Nu var jeg tilbage til, da jeg var 20 år her i starten. Da jeg var lige et år ældre. Nej, det var faktisk et år yngre. Så på højskolen i Maja, så mødte jeg den smukkeste kvinde. Så heldig kan I ikke alle sammen være. Altså, fordi Rie, min kone, jeg glemmer aldrig første gang, jeg så hende. Jeg fik et chok. Jeg tænkte, kan man være så smuk? Så da hun egentlig friede til mig, så tog det ikke lang tid for mig at sige ja. Og vi har holdt sammen igen mange år, været gift i 42 år. Og hun er bare dejlig. Hun er fra Norge. Og jeg husker, at når vi snakkede om skal det være os to, skal vi giftes, så var jeg måske lidt, jeg sagde til hende på et tidspunkt, du skal lige videre, jeg kommer aldrig nogensinde til at flytte til Norge. Og det kan vi lige så godt have på det rene, at skal vi giftes, så skal du bo i Danmark. Fordi jeg vidste, det er her, jeg skal være. Og hun kiggede på mig, og min svigermor har aldrig tilgivet mig, at jeg kunne finde på at gøre det og ikke flytte til Norge. Men det har gjort, at vi vælger Gardasøen fra, og Spanien, og alle de der ting. Og så tager vi til Norge i alle vores ferie. Der har Rie sin familie. Hun kommer fra det mest pragtfulde sted. Og derfor så smutter vi i bilen op igennem Sverige, op igennem Norge, helt ud til vestkysten, til en by, der hedder Ålesund. Et fantastisk flot sted. Og jeg elsker den tur. Den er lang. Det er lige så langt. Nej, knap nok som til Gardasøen, men den er langt. Og jeg husker, at vi kørte opad fra Oslo, og når der kommer lidt længere op, så begyndte der at løbe en stor elv langs vejen. Masser af vand. Jeg har været der, når det virkelig har bullet løs, altså når sneen smelter i fjellet og virkelig løber ned, så løber det hele næsten over sine bredder. Men jeg har også været der, hvor der absolut ingen sne var om sommeren, hvor der var tørke, og hvor der ikke lige havde regnet der i lang tid. Men alligevel, så var der masser af vand, der løb i den her elv. Og når vi kommer op til en by, der hedder Dombo, som ligger meget, meget højt, og så begynder at køre nedad igen, så er der en by, der ligger tæt på, der hedder Lesjeskov. Og der er der en sø. Og når så vi kommer på den anden side af den sø, så løber der en elv, så stor, den anden vej. Og jeg husker, at jeg sagde til Rie, hvordan, hvor kommer alt det her vand fra? Det er så højt. Der er jo ikke en hel masse sne, der smelter og løber ned her. Og så fortalte hun, nej, men den sø her, der er der faktisk en kilde under den, som springer hele tiden. Det løber hele tiden. Og det gør, at vandet løber både den ene og den anden vej. Masser af vand. Og det, du altid oplever omkring sådan en elv, hvor vandet det løber, det er jo en frugtbarhed. Det er jo noget godt. En kilde, der springer til evigt liv. Ved du hvad, når du lever og vælger, vælger Jesus og lever sammen med ham, så oplever du faktisk den her kilde. Det er ikke dig. Du behøver ikke at gøre en hel masse ting. Anden hold dig tæt ved ham. Anden sørg for at være i det her fællesskab. Og vide, at livet, selvom det går godt, så er det ikke på grund af mig, men det er fordi, han er med mig. Når det går skidt, så behøver jeg ikke at falde fuldstændig sammen, fordi jeg ved, han er også der. Det er så let at sige det her. Jeg har selv været der, hvor jeg absolut ikke synes, det var sjovt. Men ved du hvad? Hemmeligheden, det er at holde sig ved Jesus.
det er at få lov til at opleve, at han er livet med stort L. Når jeg sad derhjemme her forleden dag og bare tænkte lidt på, hvad i verden skal jeg sige til den her ungdomsflok i aften, så var jeg klar over, at der er mennesker her. Eller der er i hvert fald en her. Der er en situation, hvor du ikke lever livet. Hvor du synes, det hele det er mørkt. Det hele det er sort. Det hele det er trist. Og det er som om noget bare bliver taget fra dig. Det, som var positivt og godt og dejligt for et stykke tid siden, det er som om, at det er der bare ikke lige nu. Det er der ikke. En historie mere, så skal jeg stanse. For 14 år siden, der sad jeg hjemme i mit hjem. Jeg sad og læste en bog. Og jeg havde sendt min søn. Han var nok 10-11 år på det tidspunkt. Jeg sendte ham til undervisning, svømmeundervisning via skolen. Og jeg vidste, at lige nu så er han i Kalkær. Kolkær hedder det vist. I en svømmehal, der var der. Og når jeg sidder derhjemme og læser den her bog, så ringer telefonen, og så er der en, der præsenterer sig som en livridder, der fortæller, at din søn han er kommet til skade. Har du mulighed for at hente ham? Kender I det? Jeg tænkte, hvorfor skal jeg køre de her 6-7 kilometer? Han har nok bare slået sig. Bussen, den kører jo om en halv time eller... Og jeg tænkte, jeg sagde, jamen selvfølgelig kan jeg hente ham. Og jeg havde ikke travlt. Jeg tog det egentlig sådan meget overfladisk på en eller anden måde. Satte mig ud i bilen, og jeg kørte måske lige ned omkring havnen, fordi jeg troede bare, han havde slået sig. Sådan et eller andet, han var faldet på de her glatte fliser eller noget. Men når jeg kom ud i svømmehallen, så finder jeg ham liggende med sådan et sølvtæppe over sig eller sådan noget. Totalt gennemsigtigt. Jeg kunne ikke kende ham. Og jeg spørger, hvad er der galt? Og der stod der jo en svømmelærer, og der stod en livredder. De siger, at der er ikke sket noget. Han har det bare ikke lige så godt, så vi synes, det var bedst, at du hentede ham. Og jeg får Michael op at stå, og vi går ud. Og når vi kommer ud i bilen, eller før vi kommer i bilen, så finder han faktisk om. Og så siger han, jeg kan ikke trække vejret. Jeg kan ingenting. Og jeg tænker, hvad gør jeg? Jeg spørger ham, hvad der skete. Det kunne han ikke huske. Men jeg får ham ind i bilen, og jeg tænker, nu kører vi hjem. Og jeg får fat i Ria. Ringer til hende og siger, nu skal du stå klar, fordi hvis ikke det bliver bedre, så bliver vi nødt til at køre til skadestuen med ham. Og hun siger, du skal ringe til 112. Jeg siger, jeg kan køre lige så hurtigt til Aalborg, som de kan komme fra Aalborg og ud til Hov for at hente ham. Og hun stod klar, og hun hoppede ind i bilen, og jeg tænkte, vi skal til Aalborg, vi skal til skadestuen. Og når vi kørte der, så oplevede jeg bare livet i min søn, som jeg elskede. Det var der bare ikke. Han svarede knap nok. Vi ruskede i ham, og han bare klagede over de her smerter, han havde i maven. Prøv at tænke jer at komme ind til Aalborg via tunnelen nordfra. Så er det en eftermiddag klokken 4. Hej, det var forfærdeligt. Og han dreng, der lå bag, jeg tænkte, hvad sker der lige med ham? Hvad sker der med livet? Og det var som om, at jeg næsten tænkte, jamen, er det slut det her? Når vi kom ud til skadestuen endelig, så tog jeg ham. Jeg løb ind, jeg smed ham på disken foran de mennesker, der sad der. Og for første gang har jeg oplevet, at det kan gå hurtigt på skadestuen. Hvor man ellers plejer at sidde og vente, om du skal trække nummer, og du skal ringe først, og du skal gøre alverdens ting. Der var der noget, der blev sat i gang sådan her, og pludselig så var der 7-8 læger, og jeg ved ikke hvor mange, fordi man forstod alvoren i den situation her. Jeg glemmer aldrig de næste timer, hvor jeg egentlig gik på gangen der, og bare råbte til Gud. Jeg talte i tunger, og jeg tænkte, folk de troede nok, jeg var tosset. Fordi der var altså en, som jeg elskede, som bare var ved et eller andet sted at miste livet. Jeg vidste ikke helt, hvad det var. Og han kastede op. Jeg tror, at to store skraldespande blev fyldt med vand. Det var simpelthen i hans lukker. Og så glemmer jeg aldrig, når jeg sad der inde på stuen, og hvor der kom læge ind. Det var nogle timer efter, hvor han ligesom var kommet til sig selv. Og hvor at lægen spørger lidt om, hvad der skete. Og han siger, det kan jeg ikke huske. Jeg var til svømmeundervisning, jeg husker ikke mere. Det der så sker,
det er, at han begynder at sidde og fortælle om det, han havde oplevet. Han siger, men det var ikke noget forfærdeligt. Det var egentlig godt. Alt blev mørkt, og pludselig så blev alt lyst. Så hørte jeg musik. Jeg ved ikke, om det er den musik, han plejer at høre, eller hvad det er, men han hørte bare musik, der gjorde godt. Og så vågnede han pludselig op igen. Og lægen sad og kiggede på os, og så siger han til os, er I klar over, at jeres søn har haft sådan en nærdødsoplevelse? Jeg tænkte, hvad er det? Livet, som han levede, den her dreng, det var næsten som om det løb ud. Han var indlagt en dag, eller sådan et eller andet, og så kommer han hjem. Og når han kommer hjem, begynder jeg at spørge ham, hvad skete der egentlig i den her svømmehal? Han kunne ikke huske noget som helst. Der var ikke noget. Jeg ringede til jeg snakkede med livredderen, jeg snakkede med svømmelægeren der, og de sagde ikke rigtig noget. Til sidst så havnede jeg op ved kommunedirektøren, og så siger jeg til ham, jeg blev nødt til at vide, hvad skete der i den svømmehal? Hvad var det egentlig for noget? Og han siger, okay. Han kunne så fortælle mig, at de havde fyret livredderen, de havde fyret svømmelægeren, og han siger, jeg kalder alle forældrene sammen til et møde på Hov Skole, som havde elever, der var der. Og når jeg kom til det møde, så var det egentlig chokerende at så høre om, hvad forældrene fortalte, at deres børn havde sagt, hvad der var sket. Kender I det? Jeg blev faktisk vred. Og jeg skældte den her kommunedirektør ud. Og lige hvor jeg næsten var allerværst, så kigger han på mig, og så siger han, jeg kender faktisk godt dig. Og jeg siger, jeg har aldrig set dig før, så det ved jeg ikke. Jo, jeg plejer at sidde og se dig på AKTV. Du har faktisk holdt mange gode prædikner der. Du har haft mange gode interviewer. Du er slet ikke så dum. Og jeg tænkte, det var ikke lige der. Det var ikke lige det, jeg havde lyst til at snakke om lige der. Men det, jeg fandt ud af, det var, at Michael, han var blevet skubbet i vandet for øvrigt af en af den her svømmelærer. Og Michael kunne ikke svømme på det tidspunkt. Så han slugte en masse vand, og så gik han ned på bunden. Der var der to fra Ulsted Skole, som samlede ham op. Og fik ham op til den her livredder, og hun troede ikke rigtigt, der var sket noget, så man havde ikke gjort noget ved ham. Andet end man havde lagt ham hen i et hjørne. Når jeg finder ud af det her, så går jeg ned i banken og hæver et stort beløb. Fordi jeg tænker, jeg siger til Michael, vi skal ud og have fat i de to her, som egentlig redde dig. Og så skal vi give dem en stor gave. Og vi kørte til Ulsted, vi opsøgte de her adresser. Jeg glemmer aldrig Michael, når han står der foran døren. Og den her dreng kom ud. Han kendte ham ikke, fordi det var fra forskellige skoler. De havde bare været til undervisning sammen. Hvor Michael pludselig falder ham omkring halsen. Og så siger han, tak, fordi du redde mit liv. Vi kørte hen til den næste adresse. Nøjagtigt det samme. Det skete der. Og jeg så, hvordan de her drenge, som reddede ham, og Michael bare stod og græd. Og oplevede det, som kunne have smuttet fuldstændig. Det skete ikke, fordi der var nogen, der trådte til. Der var nogen, der hjalp. Der var nogen, der var med til at løfte. Det, de sagde, det er, du var godt nok tung. Vi kan slet ikke forstå, at du ikke var en af de store, for det var Michael ikke. Men de oplevede ham virkelig tung at få op af det her vand. Ved du hvad? Der var nogen, der så noget, og som var med til at redde. Var med til at give livet tilbage. Jeg ved ikke, hvordan du har det. Hvordan står det egentlig til med din hverdag? Hvordan er skolegangen? Hvordan er det hjemme i familien? Er livet skønt? Oplever du positivt og godt? Oplever du, at du ikke bare får nok til dig selv, men du egentlig også har noget at være med til at give andre? Det her kildespring, der springer. Hvor du bare kan være med til at opmuntre, være med til at hjælpe, være med til at gøre noget. Hvordan har vi det, når vi ser mennesker, der egentlig har det svært? Vi skal have fat i en psykolog. Og det er godt. Jeg har selv haft stor glæde af at snakke med en psykolog i situationer, hvor det virkelig var svært.
Men nogle gange, når vi ser nogle mennesker, der egentlig har det svært, hvad er vores reaktion? Har vi så meget liv? Nyder vi livet så meget, at vi er der for de mennesker? Og være med til at give dem noget? Mennesker, som i en situation måske ikke selv kan tage det til sig. Måske ikke selv lige kan finde ud af det. Men har brug for den her, der bare lige lægger hånden omkring en, og bare lige er med til at løfte op. Er med til at sige, det går nok. Jeg skal nok være der for dig. Et skridt ad gangen. Kom nu i den rigtige retning. Bare det at have nogen at bede sammen med. Ved du, hvad det betyder for mange? Har du nogen at bede sammen med? Har du nogen, som du bare kan lukke op for, når du synes, det er svært? Og så sige, vil du bede en bøn for mig? Nogle gange så kan jeg ikke fat, når vi har eftermøder her, at mennesker ikke strømmer frem, fordi vi har jo brug for den her forbøn alle sammen. Har vi ikke det? Den her velsignelse fra Jesus. Det her, der bare med til at hjælpe os. Fordi det er ikke altid livet, det bare er så skønt. Nogle gange så er der nogle ting, der er svært. Men tænk, at vi er i et fællesskab, og vi kan få lov til at opleve, der er nogen, der elsker os. Der er nogen, der er der for os. Der er nogen, der lige ringer. Der er nogen, der lige sender en sms. Og bare siger, hvordan går det? Husk, jeg er her. Og livet, det er evigt. Er det ikke fantastisk, at vi har et liv, som ikke slutter den dag, hvor vi lukker vores øjne her? Jeg er med i en mandegruppe. Jeg ved ikke om Torben, jeg ved ikke om du sidder her, for jeg har ikke set dem, der sidder hernede. Torben plejer at være her søndag aften. Torben, han er med i den her gruppe, og han er forholdsvis ny. Jeg tror egentlig, han har troet på Gud igennem mange år, men det her med Jesus og det her med et kristent fællesskab, det er nyt for ham. Han dukkede pludselig op en dag og var med på en udflugt, og så inviterede jeg ham med ind i gruppen, og ved du hvad? Han er egentlig med til at give så meget ind i den her gruppe, fordi han ser tingene med helt andre øjne, end mange af os, som har været kristne i mange år. Og da vi var sammen i onsdags, så spurgte jeg, hvad vil det sige, at Jesus han er livet for os? Og så sidder han, og så siger han, ved du hvad? Hvis Jesus han ikke fandtes, så kunne jeg ikke se, at der var nogen som helst grund til at leve. Og jeg siger, Torben, det blev du nødt til at uddybe, sådan lige lidt mere. Og så er det, han siger, jamen, nu har jeg jo oplevet Jesus. Nu har jeg jo oplevet, at jeg hver eneste dag kan bede, være sammen med ham. Jeg kan lægge mine børn og de ting, som er svært, over til ham. Og så ved jeg, at den dag, hvor at det er slut her på denne jord, så fortsætter det. Så er der en evighed. Så er der noget på den anden side. Ikke at han sådan kom frem til det, men han sagde, trygheden, håbet, det at vide, at det ikke bare er her og nu, men der findes noget, som er evigt. Og jeg har bare lyst til at sige til dig, invester ind i evigheden. Både med dit eget liv, men gør det også blandt alle de mennesker, som du lever sammen med, er sammen med hver eneste dag. Ser du noget, hvor du kan være med til at gøre noget, så gør det. Michael lå der nede på bunden, men der var to, der så ham. De løftede ham op, og han fik lov til at opleve livet. Så vil jeg gerne gå tilbage til den her person, som jeg bare så for mig, når jeg sad og tænkte på mødet her i aften. Du er i en situation, hvor du har selv taget nogle valg, men du ved egentlig godt, det er de forkerte valg. Det er nogle valg, du har truffet, som bare har ødelagt nogle ting. Og nu sidder du og tænker, kan det reddes? Er der en mulighed? Men jeg har bare lyst til at sige til dig, en lille hilsen fra Jesus, det er, han er der for dig. Han er der for dig, uanset hvem du er. Skal vi bøje vores hoveder? Så skal vi bede sammen. Og jeg har bare lyst til at bede en bøn for dig, som ønsker at give Jesus plads, hæderspladsen i dit liv. Giv ham den plads, som han behøver. Den her plads, der gør, at du tager dig tid til at være sammen med ham. At du lytter til ham. At du lægger tingene over til ham.
at du ikke kun tænker på, at jeg skal klare det her selv, jeg skal klare det her selv, jeg skal klare det her selv. Jeg har snakket med mange mennesker igennem mit liv, og hvad der mange mennesker, der hele tiden har sagt, ah, jeg skal nok få det til, jeg skal nok få det til. Vil du hvad? Overgiv det til Jesus. Giv op. Sig, jeg kan ikke selv. Jeg vil ikke selv. Og så sig til Jesus, Jesus, kom og vær den her del af mit liv. Kom og vær det her kildespring, der bare springer op hver eneste dag med noget nyt, med noget godt. Og ved du hvad, det springer så meget, at det er kun til dig. Du har også noget at give til andre mennesker. Jesus. Hvis du sidder her i aften, og du bare har lyst til at give Jesus et ja, på at du vil leve sammen med ham, så vil jeg bare spørge dig, at løft den ene hånd her. Sådan at jeg kan se den, så vil jeg være med til at bede en bøn for dig. Dig, som vil give livet tilbage til Jesus. Som vil sige, Jesus, du skal være mit liv. Du skal være sandheden. Du har levet på en løgn. Du har levet i et bedrag. Men lad Jesus, få, som er sandheden, få lov til at komme ind og ændre alle de her ting. Han er vejen. Han er også vejen til Gud. Han er vejen til det evige. Du har brug for ham. Er der nogen, der bare vil sige, Karsten, bed for mig. Jesus, du kender alle, som løftede hånden her nu. Jeg beder bare en bøn om, at du skal få lov til at komme ind. Så skal du vende det hele, det som er svært, i Jesu navn. I Jesu navn.